Hey, tjek lige det her gamle hus. Jeg må lige tjekke det ud. Hej guys, hvad så? Hvad laver I? Hvad så, Victor? Skal du ikke ind i huset? Ja, kom nu ind. Nej, hvorfor? Jeg går ind med dig. Hvad er det derinde? Er du bange, eller hvad? Nej, gå det selv derind. Nej, jeg gider ikke. Ej, Jo. kom nu. Er du lidt bange? Nej. Gå nu ind med dig, Victor. Ja. Gå nu Nej, ind gå med det dig. selv derind. Kom Nej, nu. jeg gider ikke, men er du bange, eller hvad? Okay, bare lige hurtigt. Bare lige hurtigt kig. Ja, Og så skynder jeg mig ud igen. gå ind med dig. Og du skal ikke skubbe. Hjælp mig! Lad mig komme væk herfra! Hvad sker der? Tag med dig. Hvad sker der lige for ham? Han er for meget. Helt ærligt. Ah!